aften og velkommen til altså fredag aften her på Hittegodset. Jeg forstår ikke hvorfor de er så sådan op. Det er jo bare min gamle fodboldtræner. Undskyld, det er Blobby. Nej, Blobby! Nej! Lad mig ud igen. Stod der og lyttede ved døren. Blobby, altså med det! Ja, okay. Men det skal du passe på med, fordi det kan åbenbart være farligt, det der, hvis du falder ind ad døren hele tiden. Ja, det bliver jeg nervøs for, Blobby.